Tandlæger siger, skift tandbørste hver anden til tredje måned. Men selv tandlæger kan glemme. Derfor bruger denne tandlæge den nye Indicator tandbørste fra Oral-B. Den blå farve forsvinder efterhånden, som tandbørsten bliver brugt, og viser dig, hvornår du skal udskifte den. Indicator tandbørsten. Et Oral-B tandplejeprodukt. Oral-B bruges af tandlæger.